Her har vi en propan, som er et alkan, og som I kan se, så er der 1, 2, 3 C'er, og så har det yderste C her, det har 3 H'er. Det har så 2 H'er ud her, og 3 hydrogen har den sidste også. Yes. Og hvis vi har 2 af de her propaner, som er meget tæt på hinanden, så vil der jo være de her dispersionskræfter, som får dem til at tiltrække hinanden lidt. Men det er nogle meget svage kræfter, så du skal have en meget lav temperatur til at bryde det her. Og det er derfor, at der er meget lavt kogepunkt for en alkan som propan. Men hvis nu, at vi siger, at det her det ikke er propan, men det er et alkohol. Jeg er lige om her. Hvis nu vi i stedet for de 2 propaner, vi har propan 1-ol, som er 2 alkoholer. Hvis vi har de 2 ved siden af hinanden, så vil der være det, der hedder hydrogenbindinger, som er en meget stærk binding mellem de her hydroxygrupper her, som er i alkoholet. Det vil være en meget stærk binding, som vil gøre det meget svært at få dem til at blive brudt. Så der skal meget højt kogepunkt til at få dem til at koge og blive brudt. Det er det, der forklarer, at alkoholerne de er meget højt op på grafen i forhold til alkanerne. Og hvis vi har en propan 1, 2, 3 triol, fordi der er 3 hydroxygrupper, de sidder på henholdsvis 1, 2 og 3, så hvis vi forestiller os, at vi har 2 af dem, så vil det være endnu sværere at bryde hydrogenbindingerne, fordi der vil så være 3 hydrogenbindinger mellem de her hydroxygrupper, som hvis der var 1 til molekyl. Det er derfor, at jo flere hydroxygrupper der er på de 2 store molekyler, så er det også endnu sværere at få dem til at koge. Så skal der meget højere kogepunkt til, før de begynder at koge.